Hvad hvis du kunne gå fra idé til fysisk prototype på under 24 timer? Og hvad hvis du kunne producere færdige produkter uden at vente uger eller måneder på leverandører? Hej, jeg hedder Finn, og det er præcis det, jeg hjælper virksomheder med hver dag. Mange virksomheder, især startups og mindre virksomheder, står fast på det samme. De har fantastiske idéer, men mangler de tekniske kompetencer til at udvikle dem. Eller de sidder fast i lange leverandørkæder, der bremser deres innovation. Jeg specialiserer mig i produktudvikling, tilpasning og konstruktion med fokus på 3D-print som kerneværktøj. 3D-print giver dig en helt ny frihed, hurtige prototyper, kundetilpassede ændringer på stedet og mulighed for at producere færdige emner direkte til dine produkter. Det betyder konkret fleksibel, decentraliseret produktion, on-demand fremstilling og mulighed for at skære hele led af din supply chain væk. Om du er en startup, der mangler hænder til konstruktionsopgaver, en virksomhed, der overvejer alternative fremstillingsmetoder, eller du bøvler med en leverandør, der ikke kan håndtere mindre styktal, jeg har løsningen. Har du en udfordring, du gerne vil drøfte, kontakt mig i dag. Jeg er sikker på, at mine kompetencer kan hjælpe dig med at skabe et endnu bedre resultat. Hurtigere end du tror.